Hvem giver dig hjælp, når du ikke klarer den selv? Og mysterierne er rigtig tager fart. Og hvem var det nu, det var der altid super klar, en ikke super stark kammerat? Jeg mener, det er altid parat. Fang flaget del 3. Legenden. Advarsel, leg ikke med dette barn. Se ikke så trist ud. Det er ikke hver dag, man får lov til at se sin konge lave fede cykeltricks. Au, au, nej, au, au. Kong Xavier, kom du noget til? Griner I af mig? Synes I, det var sjovt? På ingen måde. Vi vil gerne hjælpe dig med at lære det. Vil I hjælpe mig? Umuligt. Jeg vil vide på, at I er ude på at sabotere mig. Ja, nemlig ja. Det her er ikke en godkendt rampe. Ha, I kunne få et sagsanlæg på nakken. Smadre maskine! Ja, chef! Tag dig lige af den rampe. Okay. Først skal vi have fat i noget træ og nogle sandtække. De skal ligge nederst for at gøre rampen mere stabil. Og så bagefter Nej, du skal smadre den! Nej, den ligger her, siden jeg gik i første klasse. Jeg gør det jo for jeres egen skyld. Alle er jo lige glade med en bunke dumme ramper, ikke? På ingen måde. Det betyder alt. Nej, det tænkte jeg nok. Smadremaskine, så skal der smadres. Nej, den er helt flad nu. Det ved jeg, Todd. Det ved jeg. Det ser meget mere sikkert ud nu. Lad os smadre alle de der ramper. Maja, hjælp hende lige. Nå ja, jeg havde næsten glemt det. Tak for lånet af cykel. Her har jeg noget slik. Nu står vi lige. Kom, vi skrider. Okay, rampebyen er blevet smadret. Ingen er blevet høstet. De børn aner ikke, hvordan man leger. Hey, ærenridder, fortæl mig, hvor skal vi hen nu? De fleste kloakbørn har forladt kloakkerne, men kloakdronningen er ikke fratrådt sin trone endnu. Jeg er egentlig ligeglad med, hvad der foregår i de ulækre kloakker, men der kan kun være én kongelig bæk. Hey, hvorfor stoppede I? Huh? Må jeg få slik? Ej, mener du det? Hvor meget slik har I børn lige brug for? Hør her, jeg forærer altså ikke bare slik til hvem som helst. Åh, det ved jeg. Så derfor stjæler vi dit slik. Vi? Du skulle have delt, da du havde chancen. Gør jeg klar til at stå distancen. Nu sker det. Det bliver ikke kækker. Vi er de uovervindelige sukkersmækker. Men hvad? Nå! Sukkersmækker røgbombe! Maja! Sukkersmækker sejt! Pip, det var mit tegn! Fyld den op. Okay, lad os smutte. Nå, så det er jer, der bliver ved med at stjæle kongens slik? Det er ude med jer. Her kommer endnu en sukkersmækker-røgbombe! Hop! De er væk. Det er mit slik også. Hvor var du henne, Maja? Jeg ødelagde ramperne, som du bad. Jeg gider ikke at høre på dine undskyldninger. Du skal ikke svigte mig igen. JB, masken. Hvad? Ser jeg mistænkelig ud? Hej, Kelsey, JP, Ross, Sean og Mortimer. Hej, fru Williams. Må vi komme ind og hilse på Craig i dag? Eller har en stuerest? Hvor tit skal jeg sige det? Craig har ikke stuerest, men han er ret rystet over det med ham der Xavier. Så det er nok bedst, at han holder sig væk fra bækken, indtil det er drevet over. Men han savner den virkelig meget. Nå, smut I bare op og sig hej. Craig? I tilbage. Okay, hvordan gik det så? Godt. Vi fik fat i dem her og transporterede slikket fra Gifsumaklunden til asfalten.
Men selvom vi plyngrer dem tit, har kongen stadig alt for meget slik på sig. Jeg vidste, at kongen ville være svær at slippe af med, men vi har reddet slik svarende til 10 Halloweens, og han er stadigvæk ikke smuttet. Jeg vil ønske, at jeg kunne sladre om Xavier, som han gjorde mig. Hvis hans forældre vidste, hvad han laver ved bækken, ville han få Sturas for altid. Ja, jeg gider ikke at sladre, men vi skal have fundet en måde at få kong Xavier væk fra bækken på. Ellers kommer vi aldrig nogensinde til at kunne lege frit igen. Altså, vi kunne jo... Nej, glem det. Det er for risikabelt. Nej, fortsæt endelig. Jo, jeg ved, hvor kongen bor. Jeg har engang skulle aflevere hans lektier, da han var syg, og det var han ikke tilfreds med. Han troede med, at jeg aldrig ville se slik igen. Så jeg lavede bare opgaverne for ham. Vi fik 10. Jeg burde have fået 12. Tiden er vist inde til en ny mission. Så det er her, Xavier bor. Wow, selv båden har et hus. Tror I så, der er en bil i et andet hus? Er det mon hans bodyguards? Måske hans moderådgiver. Vent lige lidt. Jeg tror, det er Xaviers storesøster. Den tidligere konge af den anden side af bækken, Cheyenne. Hun kan sikkert hjælpe os med at styrte Xavier. Ellers kan vi altid pynte deres hus med toiletpapir. Yeah. Og 3 dage senere vader han bare ind til Tinen, som om intet var sket. Hvad? Åh, du allermægtigste konge, Cheyenne. Mit navn er Craig, og jeg rejser hele vejen hen fra den anden side af bækken for at bøde dig om. Hey! Jeg har jo sagt, at jeg ikke gider at købe jeres spidersmok her. Randy, fortæl dem om dengang, du brækkede kravebenet. Hør, jeg ved ikke, hvad I har gang i, men jeg er færdig med at lege kongen af bækken, okay? Jeg er teenager nu. Jeg leger ikke småbørnsleje. Men vi er ikke kommet her for at gøre dig flov. Men det er altså virkelig vigtigt. Det handler om din lillebror. Magten er siddet ham til hovedet. Han får alle til at følge sine regler, og nu stinker bækken bare. Fortæl os, hvordan vi får ham til at stoppe med at være kongen. Wow, taler I stadig om kongen? Min arv videreføres. Din arv? Kenneth, du startede alt det med kongen, så du tager dig af ungerne. Okay. Vent, startede du alt det her? Det betyder... At du er Xaviers far! JP, du ved ikke, hvordan kongerække fungerer. Han bed Xavier og forvandlede ham til kongen. Nej, Xavier er min lillebror, og jeg var den første konge af bækken. Bæklegenden? Ja, bæklegenden! Fortæl os alting! Jo, det begyndte for flere æoner siden. Dengang legede jeg ved bækken hver eneste dag med mine venner Mark, Barry og David. Wow! Var du venner med bækkens ældste? Wow! En ægte bækkelegende. Dengang var vi bare en flok ægte rollespilsnørder. Vi legede ved bækken og så anime sammen. Min yndlings var Haru, skovens konge. Og jeg elskede den så højt, at jeg gik klædt som Haru. Men en dag begyndte jeg at bygge vejbroen, der opdelte bækken. Så jeg kunne ikke komme over og besøge mine venner længere. Jeg var så trist og ensom. Men så skete der noget helt fantastisk. Der var nogen, der syntes, at min udklædning var sej. Kort tid efter begyndte andre at klæde sig ud og lege med os. Jeg tog slik med, og der kom endnu flere børn derhen. Det var helt vildt. Mine venner begyndte for sjov at kalde mig for Kong Kønnet, og det hang bare ved. Efter lidt tid blev jeg for gammel til bækken, så Cheyenne overtog titlen og gjorde tingene lidt anderledes. Hun må overdrage det til Xavier, der gør det på sin måde nu. Hvorfor kigger I på mig på den måde? Fordi du virker som en rigtig flink og meget fornuftig fyr! Ja, hvad sker der? Vi vil da gerne lege med en som dig. Ham og Xavier er en total plage. Kenneth, vil du ikke nok bede din lillebror om at holde op med at gøre det så surt at være ved bækken? Tja, det kunne jeg vel. Men han gør, hvad der passer ham, når han er ved bækken. Hvad så med jeres forældre? Kan de ikke give ham Sturas eller noget, hvis vi fortæller dem, hvad han gør? De er årsagen til, at Xavier opfører sig sådan her. Da jeg voksede op, lod mine forældre mig ikke gøre noget som helst. Men Xavier fik lov til det hele. Beklager, unger. Jeg ville ønske, at kunne hjælpe. Jeg ved I hvad? Jeg fik kronen af mine venner. Men hvis jeg kender Xavier, så er kronen den eneste årsag til, at han har venner. Nå, men nu må jeg mig undskylde. Jeg kommer for sent til min studiegruppe. Det var nok vores sidste mulighed for at slippe af med Xavier. Og det hjalp os ikke. Altså, jeg er begyndt at frygte for at tage hen til bækken. Xavier har fjernet alt det sjove ved det. Det er ligesom at gå i skole, men der er mere gråd og mindre kakaomælk. Ah, det stinker! Jeg har hørt, at kloakdronningen og tigierne er begyndt at lege derhjemme. Snart leger alle børnene bare indenfor, og så er bækken helt blevet tom! Ligesom i fordomstid efter fangfladekrigen. Jeg har det!
Jeg ved, hvordan vi stopper kongen. Men først må vi hen til bækken. Hvad foregår der? Ja, hvad har vi hernede i stuben, som kan stoppe kongen? Venner, Kenneth fortalte jo så i virkeligheden, at Xavier aldrig vil opgive at være kongen eller lade vores side af bækken være. Inden længe får han alle skræmt væk fra bækken, og så bliver den bare forladt. Ligesom i de gamle dage. Men hvis vi er ved at miste bækken, overgiver vi os ikke uden kamp. Vi udfordrer ham til en omgang alt eller intet. Fang flaget. Præcis som jeg tegnede det.